Her har vi en grundforretning. Vi skal finde dimensionen. Og vi skal finde, hvor langt den strækker sig over x-aksen. Og når der ikke er nogen boller på beretningen, så kan vi se, at den går fra minus uendelig til plus uendelig. Og så skal vi finde definitionen. Og det er, du kan se, at den går fra minus uendelig til plus uendelig, så er det a reelle tal. Altså R. Stop. 2, 3, go! Og nu har vi fundet x-aksen, nu finder vi y-aksen, nu skal vi finde værdimængden. Og det skriver man op som V, M, F. Og det er så, hvor langt den strækker sig hen over y-aksen. Og det gør vi så fra minus 2 til langt pokkervold. Fordi du havde forkert, du skulle sige mit kolon. Hvor bare når du kommer? Ja, den der. Det kan man bare ikke se. Nå. Vi er nødt til at finde. Nu vil vi finde nogle semiforhandling. Altså, vi ser først på, hvornår den er aftagende. Og det er den F, X, det er det fra minus uendelig til 1, også kaldet vores minimum. Og så vil vi finde ud af, hvornår den er voksende. Det er den fra 1, og der har vi slånderne med, tæller med, langt pokker, uendelig. Og der er vi væk fra